Halløjsa, chef. Jep, det er lige præcis dig, jeg taler til, hvis du er chef. Jeg ved godt, at du garanteret har travlt med møder, mus og mails og alt muligt andet. Men hvis jeg lige kan låne 1 minut en tid, så vil jeg garantere dig, at du kan gøre noget rigtig godt for dine medarbejdere. I uge 41, der er der nemlig arbejdspladsens motionsuge. Det vi gerne vil opfordre til fra et dansk firmaidræts side, det er, at vi er en lille smule aktive. Det kræver ikke det store at være med. Faktisk er det ret simpelt at være med. Det du skal gøre, det er, at du skal tilmelde dig inde på vores hjemmeside. Og hvis du tænker, det lyder besværligt, og så skal jeg finde på en masse ting. Nej, det har vi også tænkt på. Du kan gå ind på vores hjemmeside, så kan du se en masse idéer til, hvordan man kan være aktiv i løbet af sit arbejdsdag. Og det behøver ikke at tage særlig lang tid eller være særlig besværligt. Vi har blandt andet nogle PDF-filer, som man kan printe ud og hænge for eksempel ved kaffemaskinen. De kan også hænge på toilettet. Og en af mine absolutte favoritter, aktivitetsbingo. Det eneste, man skal bruge, det er et par terninger, og så er det bare med at komme i gang. Så tænker du måske, det har vi slet ikke tid til. Men det behøver ikke tage så lang tid. Det kan tage alt lige fra 1 minut, 5 minutter, 10 minutter, kvarter. Så det er egentlig bare den tid, man sætter af. Så lover jeg til gengæld, at du får nogle medarbejdere, som vil være friskere, der vil komme til at grine. Vi kan ikke lade være med at grine, når vi laver sådan nogle ting sammen her. Og så laver vi noget, hvor vi er sociale sammen. Og det sociale element i det, synes jeg, er vanvittigt vigtigt. Det gør altså, at vi får noget, vi har sammen. Og på den måde, så skaber vi altså noget fællesskab på vores arbejdsplads. Og glade og tilfredse medarbejdere øger også produktionen. Så hvad enten du tænker, at de skal lave nogle walk and talks, vi skal stå op på arbejdspladsen, vi laver noget planke, hvad det nu vil være, så gælder det altså alt sammen. De små ændringer gør en kæmpe stor forskel på den lange bane. Det lover jeg. Så jeg håber virkelig, at vi ses i uge 41 til arbejdspladsens motionsuge. Vi ses.